Hej alle sammen, velkommen til Gamergutterne igen. I dag så skal mig og Silas spille Fireham. Det er GTA Warfare. Men ja, så ses vi bare, og lad os gå ind i videoen. Jeg går lige om og slår ham her. Er det dig? Hvad? Silas! Blev du lige ramt af en bil, Silas? Det er dig, Silas. Hold din kæft, mand. Nå, hold din kæft. Skal du det, eller hvad? Skal du rundt, eller hvad, mor? Ja. Skal du rundt? Ja, tænker nok, du holder løb, hva'? Det er din fucking idiot. Ja, der får du lige bander. Jeg skal kraftedeme ikke slå det, mand! Det er lidt svin! Ja, gutter, jeg står der, jeg hopper på alle sammen. Det er sgu da ikke mig, det var ham der, mand. Steven, navn, hvis I prøver at leave. Du må lige prøve at loot. Hvorfor sidder du speedlooter? De er lige stikket mig. I er på vej dernede. Hjælp, slå ham! Hvad fanden går du på, lille svin? Ej, du er ikke et svin. Tak. Gå ned og skifte jeres tøj. Okay, hvor gør vi det? En tøjbutik. Hvor er tøjbutikken? Farvel. Ej, sorry. Undskyld. Min fejl. Du skal fucking sige dig. Ja. Farvel, Brianella. Fucking hjemme andre. Goddag. Hvad mener du? Silas, snakker du til mig? Hvorfor? Hvad har jeg gjort? Du sidder og slår en, og man kalder en fucking racist eller muligt. Okay. Får man ikke det, eller hvad? Nej, det må man selvfølgelig. Det må følge det at begynde at slå folk. Det synes jeg overhovedet ikke, du skal bestemme, hvad helt ærlig. Hvis du har abuset din power. Men var det dig, jeg lige slog, eller hvad? Hallo? Var det dig, jeg lige slog? Gå ned og skift dit tøj. Hvis du ikke skifter dit tøj, så kan du få en advarsel. Ja, undskyld, jeg prøver at finde det. Jeg ved, så kører der dernede. Ved du ikke, hvad en sele er, eller hvad? Nej, du kørte lige da jeg hoppede ind. Vi er gode. Ja, Jeg blev fucking kicket fra serveren. tusind tak for det, tur. Hold kæft, hvor du larmer. Kan vi lige så lige få skruet lidt ned for dig, hva'? Hvad fanden har jeg gjort? Ja, du larmer helt vildt. Tak i lige måde. Hvad sagde han? Han sagde, jeg lapper. Goddag, fister. Hallo. Fuck dig. Bitch. Goddag. Er du måske mekaniker? Jamen, jeg kan være lige til at kigge på det. Er det Lamborghini'en her deroppe, der er noget med? Ja, Okay. Som hvad? bare nogle... hvad fanden laver den der ting nu? Altså, min motorcykel. Lille svin. Hvad fanden laver du? Ej, er du okay? Hvad sker der? Cykel. Hvor fanden? Er du okay, fister? Er det får du for at køre mig ned, din lille nar? Det var ikke med vilje. Killer bitter ham. Ej, nu synes jeg lige, du skal lade ham være. Og det mener jeg faktisk. Stop, Silas. Silas, tag en bil og kør. Hvad sagde du? Jeg sagde ja, okay. Jeg fik sige noget af min mor. Det er fandme godt, det der, Silas. Jeg sagde ja, okay, for fanden. Jeg kan rette på helvede. Pas på mig. Og jeg har en machete. Eller, der kom en der mand, der slog min ven herovre. Hjælp. Du ved det. Det tror jeg. Du har sgu da lige ødelagt min motorcykel. Hvad skete Hvad fanden er der galt med dig? Jeg ved ikke, hvad der skete. Jamen, den virker ikke mere, dit lille svin. Jamen, det var ham derinde. Var det dig?
Jamen, det var ham, der sagde, at jeg skulle gøre det. Det var fandme ikke mig, jeg har lige Jeg har reddet sgu jer da alle ikke sammen. sagt Nej, en skid, ikke dig, men ham her, der ligger død på jorden. Stopper du af, og det er lige nu. Jeg har gjort dig en skid. Nu stopper du af, og det er lige nu. Ej, jeg tror, det er din hundelort. Fucking taber. Skal vi tage os Lamborghini, kom? Ja, jeg er lige blevet slået ned af ham der løber. Hej. Os to ikke, og vi er bare lige kommet. Jeg ved ikke, hvad der skete. Ja. Så lagde han død på jorden. Nej, jeg så godt ham der, den røde, han begyndte at slå på ham, da jeg kom. Nå, okay. Hvem er den røde? Ham her i Der er det sorte, politimand, han eller ødelægger sådan min noget. motorcykel. Prøv at se, Jeg gjorde ikke. den kører ikke Hallo. mere. Løver der og ham Hallo. der. Hvad? Du skal Hallo? Så synes jeg lige, vi snakker over det. Det er 2 mod 1, du vil ikke gøre det her. Det lover jeg dig. Hvem har taget min bil? Oh shit. Ikke mig. Ej, han har taget din bil, ham derhenne. Mongolok, hvis du ikke... Det var lige ved, du døde der. Ja. Ja. Hva? Slå hende. Så lad man være. Ikke også? Hva? Så lad man være. Fucking Big Mac. Ja, hva? Så passer man på herude i den vilde verden. Hvad laver du? Dum mand. Kør ind i hans bil. Skal vi tage den? Det må du gerne prøve. Jeg har en bedre idé, Silas. Det er en god idé. Ej. Viggo. Oh. De var lige der, ind i bilen. Vi får løfte politiet, kom, vi får løfte politiet. Hop ind i bilen. Ikke, Silas, ikke kør ind i ham. Oh shit. Kør efter ham for helvede, hvad fanden laver du? Jeg tror, han får læst mig. Hvad? Ej, ups, undskyld. Det må du altså undskylde. Kør ind i ham igen, Silas. Ej, det må du altså undskylde. Det var altså ikke med vilje. La, osterej. Olli, du ved godt, du skal have andet tøj på. Ja, kør med, Silas. Du er en dum mand, du er. Det er, hvad du fortjener. Ej, det må du altså undskylde. Du kan ikke fange os, hva'? Det må du altså undskylde. Kom med igen, Silas, kom med igen. Ej, han blev lige kørt ned af en lastbil. Undskyld. Han er derhen, han løber derhen. Han med dig. Ups. Kan du ikke fange mig, hva'? Ej, kan du ikke det? Ej, ups. Undskyld. Ej, atsju. Fuck, er du sur, eller hvad? Din lille skider, ikke? Silas, Kom, sender det. Silas, vi går ud, og så smadrer vi ham. Hvad så? Fuck dig! Hvad? Hej, dumme mand. De begynder at slå dem. Ja, vi gør det, og slår dem. Hallo, din dumme mand! Oh. din dumme mand! Du er bare dum. Hallo, det må du ikke. Du ved godt, det er snyd. Du må ikke have avatar på, og så slå andre. Det ved du godt, så bliver du bandet. Så ligger vi her, hva'? Hvordan reviver vi? Det skal vi andre til at gøre. Ja! Du der derom, please. Hjælp I'm os. begging you. Hallo, hjælp, please. Hjælp mig. Hallo, please, hjælp. Hold dog selv Du kæft. må skide. Du må skaldet, mand. Så kom den dumme idiot tilbage, hva'? Hjælp! Hvad fuck seriøst? Jeg kommer alive. Oh my goodness. Viggo, kom. Du skal hjælpe os. Lille fucking svin. Nu dør du. For helvede. Silas, stop! Ja, dumme svin, hva'? Silas! Undskyld. Silas! Du dræber mig. Hvor fanden er du henne? Hvad laver du? Okay, kraften var godt det der, Silas. Flyt dig nu. Smadrer ham lige. Hvad Hvad er det nu? det? Som lige kan gøre. Den er bedre.
Kør ind hjem. Hvem? Okay, stop her. Ej, ups, det må du altså undskylde. Vil du bare tage vores bil, lille svin? Undskyld. Amen. Jeg kan lade det, hva'? Han er en, der kan du hjælpe mig. NPC'erne, de dræbte mig. Nej. Det var træls, En, hva'? der hjælper mig. Kan I tage mig? Nej, du kommer kraftigt med går. Kan du tage mig? Tag nu mikrofonen ud af munden, din klamme lort. Det er så fedt, du slår ud af ingenting, hva'? Ja, og du er død. Sgu da dig, der ligger på jorden, din fucking idiot. Ja, dem der ligger på jorden, må vi taget på. Jeg har ikke engang kunnet på mig, sidder bare. Ja, og du lugter på. Kan du ligge der, hva'? Nej. Han slog mig først. Ja, han slog os først. Jeg ved, de har stjålet den her til det event, der var oppe ved casinoet. Hva? Det eneste ved, jeg har stjålet den heroppe ved casinoet. Oh, det er da godt. Det er ikke også? Ej, du skal ikke smadre min hoved. Ej, Du stopper I fandme med at stå og smadre min bil. Dør fandme næste gang. Hvad så, bro? Hvad laver du? Fuck idiot. Gutter, tager jer lige sammen, okay? Hvad? Du er synlig for mig. Hvad har jeg gjort? Nu ligger jeg kraftigt ikke på jorden mere, din mongol. I skal ikke slå den nævserne der, okay? Undskyld. Hvad har jeg gjort? Han tog vores bil. Ja, okay. Ha' en god dag. Hallo? Man må ikke gøre ind i bilen. Hvad dytter du af, dit lille svin? Det er sgu ikke mig. Ja, hvad dytter du af? Ej, hvad laver du? Hvad laver du? Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder ham, der kørte i den der stjålne Lamborghini. Hvad hedder du? Jeg hedder ham, der kørte i den stjålne Lamborghini før. Går du simpelthen væk? Jeg kravler lige over den her. Prøv at se, hold da kæft. Du er så taget som gidsel. Må jeg ikke lige komme ud hurtigt? Nej, og du satte... Okay, et stivt menneske alligevel. Lad være. Lad være. Dumme mand. Hvad? Din dumme mand. Ja, og du lugter. Hallo, stop! Hvad vil du gøre nu? Hvad vil du gøre nu? Godt ramt, hva'? Lille lort. Det synes jeg også. Ja, du er sort. Det gør sgu ikke bedre. Ja, du er grim. Hallo, stop så! Det er ikke sjovt, det er. Det er ikke en sjov leg, det synes jeg altså ikke. Jeg synes, jeg er færdig nede med det der. Det er helt sikkert. Hallo, hjælp! Ja, hallo, lad nu være, jeg... Fandme en kold verden, vi lever i. Det er helt fint. Ja, det er det sgu. Hjælp. Silas? Ja. Er det dig, det der? Ja. Hallo? Hallo? Jeg er nede ved stripperklubben, hvor min ven han er blevet kørt ned. Men, vi er nede ved... Hvad fanden? Fucking svin ligger på, mens vi ligger nede på jorden. Jeg er lev! Jeg er lev! Nu skal vi gøre nogle sager. Nu kører vi... Hallo, hvad fanden laver du, din dumme mand? Ja, men jeg ved ikke, hvad den her spasser han laver. Altså ham, der kører. Fuck, kan du se ham, der for enden af vejen, han kører ind i? Okay. Shit, det bliver tid. Hvad laver du? Nå. Kom, vi går bare hen og slår. Hallo? Silas, der er skyderi, kan du ikke høre det? Jo. Ej, det skal jeg ikke være med til. Kom nu. Silas, jeg vind. Hvad skete der? Jeg kører den bare ned. Goddag, hvordan går det? Ej, undskyld. Hallo? Fuck, Det der, Hallo? Ja, hallo? Du er dum. Hvad så? du må ikke køre i den der. Du er dum. Jeg kunne have reddet dit liv, hvis du tænker over det. Mor, han bræk. Du lugter af lart. Hallo, stop så. Det er også der redder dig, ikke? Der er min ambulance. Ja. Ja, det er noget musik. Gutter. Nå, ud af ambulancen.
Hvad sker der lige? Silas bare ikke, som om ingenting er sket. Hallo? Hallo? Drenge, hop ind i bilen nu. Nej, vi gør ikke. Vi kører bare bil, Vi kidnapper ikke, vi kører Nej, jeg har ikke lyst til, jeg gider ikke, jeg vil ikke være med. Gutter. Vi slår dem. Nej, det er ikke til dig. Han var hende, vi ved. Hvad sker der? Politi! Hallo, jeg bliver rapet igen! Hallo, hvad laver du? Kom her, din dumme mand. Ja, jeg tænker nok meget det væk. Stop med det der. Du skal dø! Stop med det. Silas, tag den her. Giv mig den der lastbil lige nu. Tag truck, Silas. I må ikke stjæle den der! Hallo, det er vores. Hey, gutter, det er kun os, der stjæler i byen. Det er kun os, der stjæler. Aha. Langsomt med Jeg bilen. vil i baghjul, så bare dreje fanden. Ja, og du lugter af rart. Ja. Du er sådan en lejr, jeg ligger i toilettet. Hvad sagde du, var du ligger på jorden og sover, var? Og vi tager der mand til mand. Hvad fanden dog? Hjælp! Man må ikke slå, hvis du gør det. Du må ikke slå mig. Ja, undskyld, stop så. Hey fans, det var det for denne gang. Håber vi ses en anden dag og have en lille sang. Ja. Hey, this is Silas and Viggo. Gamergutterne. Så ruller den. Silas og Viggo. A.k.a. Gamergutterne. Ude.